Åh, oh, jeg kan ikke holde det ud mere. Stefan, har du husket den kongelige firbanker? Det er træforken. Hvad? Alt det her for den der? Hvad der? Vi er afsløret. Dig. Mig. Jeg mener, ja, det er mig. Prins Ivan Doe fra det mægtige borgerige. En tapperhelt. En søn af en konge. Datter af en dronning. Nej, herre. Nej, ikke det. Hvor var jeg? Søn af en konge. Og den bedste sværkæmper i alle de fem kongerier. Klar til kamp, buddy. Du sikrer området. Jamen dog. Vi mødes igen, lille gedeprins. Sig mig, plejer du at gå rundt med andre folks undertøj? Stop nu din skrappen, tomhjerne. Hvad jeg laver i dit soveværelse kommer slet ikke dig ved. Tror du, at du bare kan valse ind på mit domæn, mit casa, mit palazzo extravaganza, om du vil? Præcis. Skidt pyt, det er vel sagtens det gamle venner gør. Velkommen til mit ikke så ydmyge hjem. Mange tak for venligheden. Jeg tager gas på dig, bassemand. Det er ikke sådan, man gør. Jo, det er sådan, vi gør her i mit kassa. I to. Nu er det mere end nok. Nej, grisebasse. Vi er først lige startet. Bare giv mig træforkdimsen, og så forsvinder vi med det samme. Er det den, det handler om? Min dejlige firbanker. Tror du virkelig, jeg vil lade dig stjæle fra Svaneprinsen? Stefan! Knus ham. Undskyld, Toby. Min Stefan! Hurtigt her! Tag træforken! Ja, klart! Ikke så hurtigt! Hvad? I slip! Du giver slip! Nej, du giver slip! Du giver slip! Nej, du holder den jo stadig, når du står! Jeg prøver at tage den fra dig! Ja, det kan jeg godt se! Du forstår, hvad det er! Se der! Endelig er min elskede datters fødselsdagsoverraskelse kommet! Er vi klar til at gøre oprør? Lad os hævne os på de forræderiske svaner. Der er noget med hendes skæbne. Hun er meget oprevet. Jeg kan ikke lide... det forstod jeg. Farmand har gjort det godt, ikke? Må farmand måske holde den? Nej, okay. Teenager, ikke? Godt, nu skal du give os kongelig tilladelse til at krydse søen. Den? I kan krydse, når I vil. Det er lige meget. Hvad? Det er ikke lige meget for prins Ivan dog her. Du skal give os tilladelse, for ellers... Tak, Jørgen. Det var pænt af dig. Og held og lykke med Betty. Hun er da en perle. Alt okay her? Ja, frisk som en fisk.